Hej så alle sammen og velkommen til. I dag der sidder vi inde på PsychoPP igen, Skeleton. Og jeg tror lige jeg skruer lidt ned for lyden. Men i hvert fald, vi er i gang med noget rimelig stort. Som I kan se her, så er mig og Gulle i gang med at sætte en hel del sand. Og vi skal have lavet en kæmpe knogle. Hvis I kan se, hvis vi tager her, FF, Fetty, Grub, som er den faction der er lige her. Og hvis vi kan også tage F-map, fordi de er lige her, vi har lige planet det her, hvor kanonen er. Og det her er deres base, og de har nogle rimelig vilde ting, som vi skal ind til. Deres, hvad det hedder, lad os se her, deres faction value er 5 millioner, eller 15 millioner, så det betyder, at de har rigtig mange spawners. Jeg håber lidt på noget skeleton, zombie, måske noget villager, og ja, lidt af de bedre. Men i hvert fald, jeg tænker, at at vi skal prøve at, eller vi skal lige have gjort kanonen færdig, og så tænker jeg, at vi skal ind i den base. Okay, så er jeg tilbage, og vi er simpelthen færdige med kanonen. Vi laver lige, eller Anton laver lige de sidste ting på kanonen. Det er jo hovedsageligt ham, der har lavet det her, men lad os sige sådan, mig og Gulle, vi har hjulpet en hel del. Og Mikkel har også været her. Men i hvert fald, det her, det er hovedsageligt, og så har vi sandstakkerne hernede. Jeg ved ikke lige, jeg tror godt, det kan hoppe ned og noget kapret, så jeg kunne lande på. Okay, det tror jeg alligevel skade for. Men i hvert fald, sådan ser du ud. Og i hvert fald, har I nogle idéer til næste video, han får Psycho af, så skal lige siges, at I kan få et shout-out i næste video. Det vil I hvert fald komme op på skærmen og så videre, hvis jeg vælger jeres idé. Så ved I det. Så hvis jeg har nogle fede idéer, så skynd jer ned i kommentaren og skriv det. Og så kan det være dig, der er den heldige at få et lille shout-out. Det vil i hvert fald betyde en hel del for mig i hvert fald også. Fordi at, jeg synes nogle gange, det er svært at finde idéer. Men jeg tænker i hvert fald, det er på tide, at vi fyrer den her fyre det her TNT afsted, og så lad os få ødelagt den her base. Vi har i hvert fald brugt 5 timer på den her. Og det er også med, at folk skulle ud og spise og sådan noget, men jeg er ved at være træt. Så jeg synes lige, at vi skal få overstået det her, og så lige få rated den der base. Men i hvert fald, lad os komme i gang. Ja! Nej. Der er vi igen. Der er vi igen. Det ligner en anden i begge to, som er svær i hånden og står. Okay, jeg står og golden apple. Åh, FPS lag. Vind i næste mur. Anton, yes. Du er for vild til det her kanon shit, mand. Jeg har ikke bare fundet en YouTuber og downloadet hans link. Okay, og jeg holder øje hernede, hvis det er noget, der kommer. Den er bare nu fucking vild nu, Anton. Jeg håber der er stadigvæk lidt sand. Jeg tror du burde. Ja, hallo, vi er igen. Han er der inde. Vi er. Check, han er heroppe. Der mangler slange her. Gulle, sig ja. Undskyld. Ja, hallo, jeg får den ene. Jeg får den ene. Jeg fandt den ene. Ja, ned. Ja, der er inventory med TNT. Helt inventory med TNT. Antonio. Antonio.
Skål! Dobbeltkist med TNT! Dobbeltkist med TNT! Ring, kom her ned under! Her! Lige her! Dobbeltkist med TNT! Lige der! Kør! Nej, Antonio, kom herned! Tag det! Lige her! Okay, det var simpelthen det for den her raid. Tusind tak, fordi I gav os med. Undskyld, at det var rigtig meget, speed up, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg skulle gøre det på en anden måde, fordi vi sad cirka 7 i et Skype call, så der var en lille smule støj, men jeg håber, at I nød den. Jeg kommer helt sikkert til at finde nogle raids til mig og Gulle kun. Sådan nogle unrated baser, tænker jeg, kun for sjov skyld. Men i hvert fald, tusind tak fordi I gav os med. Smid gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere herinde fra PsychoPV. Og de går lidt amok. Dog, så vil jeg ikke sige, at det var helt sygt. Det gik ikke helt så godt, som vi havde forventet, fordi at, de stak sgu af med næsten alt det gode. Hvilket er super ærgerligt. Dog har de en lille smule tilbage. Men i hvert fald, jeg håber virkelig, I nød videoen. Smid gerne en kæmpe like, hvis I vil se mere. Og det har jeg så sagt 2 gange. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gad med. Hej hej.